lige. Det føles lidt ligesom en film, det her. Jeg bliver ved med at filme til min kanal. Ej, det ser lidt mærkeligt ud, det der. Det er virkelig fedt. Det er virkelig sejt lavet. Folk, de er ret nysgerrige. Flot, hva'? Var vi heldige, at de har lavet sådan en show, når vi kommer? Ja, wow. Prøv lige at kigge. Du filmer du lige alt, hvad jeg siger? Fedt. Mathias, stille nu. Nej. Det er okay, mor.